God aften, det her det er nyhederne, sådan cirka. Hele Danmarks midaldrende tigerdyr Bubber har søsat endnu en omgang Danmark ifølge Bubber. Jyllandsposten bragte nyheden under overskriften Bubber onanerer i den bedste sendetid. Og nyheden her er så, at det er første gang, det bliver filmet. Det er næsten synd, at han ikke sidder i et badekar længere, kan man sige. Danske Bank har skiftet logofarver fra blå til gul. Banken forklarer beslutningen med, at de mener, at farven gul bedre underbygger, at Danske Bank er blandt Danmarks billigste banker. Og til synligheden vil Danske Bank gerne have flere kunder, der vælger bank baseret på farver. Som i blå bank, dyrbank, gul bank, billig bank, lyserød bank, bøssebank. Danske Bank mener selv, det er en god idé. Jeg synes, at ideen er lidt brun i det. Forleden præsenterede Liberal Alliance sine spidskandidater til et kommende folketingsvalg. Simon Emil Amitsbøll, det er ham fra TV3's Til Middag Hos, kunne blandt andet afsløre 2 smagsdommere fra DR2 og Joachim Wilmedans B. Olsen. Det var lidt svært at se, om det var et pressemøde hos Liberal Alliance eller præsentationen af en ny sæson Zulu Djævleræs. Joachim B. Olsen er faktisk en perfekt kandidat for Liberal Alliance. Han har masser af erfaring med at dreje rundt på stedet, indtil han ikke længere kan kende forskel på højre og venstre. I torsdags flyttede kronprinsparret ind i deres nyrestaurerede palæ på Amalienborg. I den anledning har vi sendt vores yngste reporter ud på stedet. Bianca Desiree Jensen, er du der? Er du der, Bianca? Er du blind? Nej, jeg tænkte, du måske kan fortælle os, hvad sker der lige nu? Hvad sker der for dig? Ikke så meget åbenbart. Kan du ikke fortælle, hvordan kronprinsparret har taget imod deres nye hjem? Bianca, du skal ikke begynde at sms'e nu. Gider du godt lige stoppe det der? Kronprinsparret udtrykker stor glæde og begejstring over at indtage deres nye bolig, som i øvrigt er udsmykket af flere af vores tids største kunstnere, heriblandt John Kørner og Julie Nord. Det var da ikke så svært, Bianca. Din mor er svær. Undskyld, jeg synes, vi har givet dig en chance her, og jeg vil gerne bede dig om at prøve at tage det her alvorligt. Gider du det? Ja, undskyld Lasse. Og jeg kunne godt tænke mig, at du stoppede med at tale hele tiden. Gammel smølf. Bianca Desiree Jensen fra Frederik den 8. Palæ. Du er ikke min far. Nej, det ved jeg godt, Bianca. Tak skal du have. Børsen kunne i dag fortælle, at kun 32 ud af 100 topchefer i Danmark er kvinder. Og endnu værre, og det skriver Børsen ikke, 0 ud af 100 topchefer i Danmark er ladyboys. Og se i øjnene, det kører helvede til med den ligestilling. Torsdag aften blev det sociale netværk Facebook ramt af et hackerangreb, og i flere timer var Facebook utilgængelig. Personligt gik jeg ikke i panik. Jeg lavede en god kop te, fandt en tyk bog og en blød stol, og hver 5. minut sagde jeg bare højt til mig selv, Lasse Rimmer synes godt om dette. Forleden fik Lars Løkke Rasmussen mulighed for at lukke dagens handel på Wall Street-børsen i New York. Det var så i øvrigt også første gang i 3 år, Lars Løkke fik lov til at ringe med en stor klokke, uden at være nødt til at give en omgang bagefter. Vi ses lidt senere. Tak skal I have.